Vi er et af de få museer i verden, som har en af de her kamme. Det er en kam, som kan udrede minder. Eksempelvis så kan man se, at et af minderne, som den her kam har redt ud, er mindet om en rosenbusk. Der er faktisk også en manual til, hvordan man kan bruge... Jeg tror, det kommer fra Sydslesvig eller et eller andet. Det kan være lidt svært at tyde.